At rejse er at leve. Middelfart Lokal TV viser dig kulturoplevelser og interviews fra spor 3 på Middelfart Banegård. Vi dækker også den rejsendes kulturoplevelse i toget fra Middelfart til Odense. Vi har været ude i sommerlandskabet, og vi har hørt en sang, som Pia Ravn synger, og det er "Jeg gik mig ud en sommerdag". Og nu sidder vi her i glasburet på perron 3 på Middelfart Banegård for at snakke med Pia Ravn om kultur. Velkommen til. Denne her sang, "Jeg gik mig ud en sommerdag". Hvad er det, sådan en rigtig dansk sang, tror du, eller er det sådan en universel sang? Den er jo rigtig dansk. Altså, selvom man ikke kender den, så kender man den, hvis man er dansker. Jeg har i hvert fald oplevet, at samme øjeblik folk får slået den første tone an, så kan de næsten synge med på en sådan sang, fordi den er en del af vores kulturarv. Ikke som nødvendigvis som sangen i sig selv, men som en del af en dansk sprogtone, en dansk musikalsk tone, en nordisk tone måske. Men mine nordiske kolleger fortæller faktisk, at de tydeligt kan høre, når noget er dansk, selvom vi ikke selv har øre for, hvad det egentlig er. Jeg opfatter den også som sådan meget dansk, men egentlig kunne man jo undre sig over, at der står bare, at det er en folkemelodi, en dansk folkemelodi. Men kan man være sikker på, at den er sådan ægte dansk, eller kunne den være kommet andre steder fra? Der var jo en gang i tidens morgen, hvor der var et dansk folk, Så, som faktisk satte en ære i at udtrykke sig selv i sang og musik, mm-hmm. og som respekterede det udtryk. Mm-hmm. Så det var måske noget, man kunne ønske sig, at der var sådan lidt mere, så nu kommer toget, yeah. at der var lidt mere veneration for det, som er dansk, specielt dansk tone, eller specielt den kulturkreds, som vi hører til. At det dur fint nok. Og der er selvfølgelig nogle af de unge, som faktisk begynder at tage fat i den danske musikalske tradition. Sorten Muld for nogle år siden, og der er nye orkester, som begynder at grave ned i vores rødder, og det synes jeg er fantastisk. Mm. Bliver det så en sådan tilbagevenden til en dansk kulturarv, eller bliver det på en eller anden måde noget nyt, eller hvad? Jamen jeg tror, at til enhver tid skal både sproget og musikken og kunst i det hele taget skal fornyes i den tid, vi lever i. Grundtvig for eksempel kan også sige noget, hvis man får fortolket de der lidt mærkelige gammeldags ord. Hvis man går ind og prøver at se bort fra dem eller høre bort fra dem, så er der masser af gods til os alle sammen. Altså, jeg tror, at enhver tid skal have mod til at finde sit eget sprog, men også ved at hente sine rødder med sig, vide hvad man kommer af. Og altså, nu lyder det frygteligt gammeldags, men jeg har som komponist og sanger, har jeg hentet min inspiration fra hele verdens udtryk, som er på linje med det, jeg gerne vil sige. Jeg har hentet min inspiration fra Jacques Brel, den franske sangskriver. Jeg har hentet den fra Joni Mitchell, som er kanadier. Jeg har hentet den mange steder fra. Og ud af hele det univers af musikalske indtryk har jeg lavet mit helt eget med mit danske sprog. Og noget af det, som kan bekymre mig lidt for fremtiden, i hvert fald den musikalske fremtid, det er, at de unges referenceramme oftest kun er amerikansk multimediepop, skrivebordsdesignet til ikke at vare ret lang tid, men til at skulle kunne sælge så meget som muligt, så hurtigt som muligt.
og så er det overstået på et halvt år. Det må helst ikke holde sig længere. Og det er for mig ikke kultur. Det er simpelthen marked og ikke spor andet. Du har jo selv været sådan ganske ung. Ja, det har vi vel alle sammen. Ja. Har du så været sådan meget trofast over for den danske sådan sangskat og kulturarv, eller er det noget, der er kommet sådan senere? Altså, jeg har vel på en måde været trofast uden at vide det. Jeg har haft mine svinkeærner, som jeg sagde, ude omkring i verden for at finde nogen, jeg synes, ikke måske lignede mig, men som var de stjerner, som jeg kunne række ud efter og vide med sikkerhed, at jeg aldrig nogensinde ville nå. Altså, række ud efter en Joni Mitchell, jeg vil aldrig nogensinde nå det format, som hun har, men jeg kan prøve at filtrere det gennem mine evner og mit apparat. Altså, det er først senere, jeg har fundet ud af, at jeg i virkeligheden har brug for at være trofast over for mine egne rødder. Finde ud af, hvilke forfædre og formødre jeg har i både i den musikalske verden, men sørme også i den litterære verden og billedverden og alt det. Når nu du rejser meget omkring, det gør du. Du er jo blandt andet, udover at du er sanger og forfatter her i Danmark, så er du jo også aktiv i komponisternes fagforening, kan man sige. Og de desværre har vi har ikke en fagforening, fordi som skabende har man aldrig en fagforening og en understøttelse. Så man er tvunget til på godt og ondt at arbejde på de givne præmisser. Men jeg rejser rundt. Du varetager rytmiske komponisters interesser, og på den måde kommer du omkring i verden. Og her for nylig strandede du i Montreal, har du fortalt mig, på grund af 11. september og World Trade, der sank i grus der. Og der sad du og ventede, ligesom vi sidder her og venter på banegården. Og der var du sådan langt væk hjemmefra. Men gør man sig nogle tanker i den anledning også sådan om hvor man er hen i verden, hvor man hører til og hvad der er vigtigt? Det er nogle store spørgsmål, det ved jeg godt. Det gør man da. Altså jeg tror, at ligegyldigt hvor man befandt sig den dag, så vil det være noget, der vækker eftertanke. Altså, det som ramte mig meget pludselig, at jeg var til et internationalt møde med 10 forskellige nationers kulturarbejdere i Montreal. Mine kanadiske kolleger havde kaldt sammen til noget, de kalder coalition, hvor man forsøger at skabe et græsrodsnetværk eller et NGO-netværk for kulturarbejdere, sådan man kan sikre den kulturelle mangfoldighed, at sydkoreansk musik, sydamerikansk, argentinsk musik, dansk musik, polsk musik, altså de lokale udtryk får en mulighed for at overleve og forny sig i en verden, som ellers er styret af de multinationale musikselskaber på musiksiden, multinationale forlag på litterær siden. Og vi var mødtes der for at lave en resolution for at påvirke verdens regeringer i WTO sammen, WTO-forhandlingerne, til at bevare, værne om den kulturelle mangfoldighed. Og da mødet var en time gammel, så fik vi sådan, der begyndte at brede sig en uro, og vi troede ikke på, at de der ting var sket. Vel? Og da jeg så sad og var strandet i en uge, og ikke vidste, om en amerikansk præsident ville komme til at trykke på en meget rød knap, som måske kunne betyde, at jeg aldrig ville komme hjem, eller der ligesom ved udbruddet af 2. verdenskrig ville gå 5 år, før folk, som var strandet et eller andet tilfældigt sted i verden, ville komme hjem, eller måske aldrig. Så får en til at tænke på, hvad man ikke har fået gjort i sit liv. Hvem fik man ikke sagt til, at man elskede, eller hvad fik man ikke skrevet i tide? Det kunne vente til en fjern fremtid. Vi havde masser af tid. Og jeg tror, at de der personlige overvejelser har alle mennesker måtte gøre sig. Ja. Men der rejser du så ud med dine danske traditioner og arbejder for, at andre lande, andre regioner også har deres traditioner, og deri er der ikke nogen modsætning for dig. Tværtimod. Nej. Så der er en af mine kolleger, jeg kan ikke huske hvem, som engang sagde, hvor er det mærkeligt, at det, som er ens fra Seattle til Saigon til Shanghai til Sydkorea, det bliver kaldt internationalt. Men det, som er fuldstændig unikt for et lokalt område, det bliver kaldt provincielt. Mm. Er det ikke mærkeligt, at det, der er totalt ens og entydigt over hele verden, det er det, der bliver kaldt internationalt? Mm. Og der bruger jeg at sige, at
at Bjørk, den islandske Bjørk, er et fantastisk eksempel på, hvordan noget, der ikke kunne være opstået noget som helst andet sted end i Island. Hun er så unik. Hun har bragt en hel verdens udtryk sammen. Hip-hop, altså de der moderne udtryk, elektronisk musik, det har hun bragt med sig hjem og har givet det sin helt egen islandske krydderi, selvom hun synger på et slags engelsk. At hun ville ikke kunne være opstået på de multinationale mediers tegnebord. Hun kan kun komme ud af en lokal originalitet. Og det er virkelig, når det virkelig kommer dertil, så er det jo faktisk det, der bliver rigtig internationalt. Hun overlever langt længere end det halve år, som designerprodukterne skal overleve. Hun overlever for tid og evighed. Hun vil være tilbage om 100 år også, vil der være nogen, der husker hende. Men at vende lidt tilbage til det med den bekymring måske i starten for, at en dansk sang, musiktradition kunne blive væk, om jeg så må sige, blive skyllet væk af det, du før kaldte den måske internationale musik, sådan en stor hovedstrøm af musik. Men, det griber jo også om ind i noget, der er virkelig at, dagsaktuelt. Ikke? Men er vi har vi grund til den bekymring, tror du? Det har vi da. Det har vi. Men altså, kan vi gøre der, noget? Der er en, jamen, det kan vi for eksempel i lige øjeblikket, hvor vores regeringen har lagt, eller vores kulturminister har lagt et nyt medieforlig, eller et oplæg til et nyt medieforlig på bordet, og som, hvis ikke nogen holder fast i hvad ægte public service er, så forsvinder det, altså i en markedsstyret verden, medieverden. Så det er jo bare spørgsmål om at kæmpe. Det betyder, at der skal være plads til noget. Der skal være plads til dansk kunst og kultur, som der står ikke. Men er der ikke en risiko for, at det bliver så dansk, at det bliver sådan nærmest nationalistisk, og at det bliver at vi bliver isoleret i forhold til det at forstå andre? Der er lang vej igen til, at det bliver nationalistisk. Altså jeg ved godt det der med, at det lige før man stryger ordet dansk fra sit ordforråd, fordi det efterhånden har fået nogle bitoner, som man ikke kan bære og bære på. Men på den anden side, så er der altså, så har jeg det sådan, at de, som jeg ikke er enig med, skal ikke have monopol på, hvad der er dansk. Min danskhed er en anden end Pia Kjærsgaards, for eksempel. Og det vil jeg gerne indrømme, at det er den. Det har noget med tone at gøre, det har noget med sprogtone at gøre, det har noget med en åbenhed, som vi altid har haft i vores samfund, som vores samfund, som har været villige til at lade sig berige og befrugte af det fremmede. Også indoptage det i vores musikalske kultur og i vores litterære kultur. Mm. Altså, vi har aldrig været udstødende i den grad, så den danskhed er. Jeg er bare bange for, at hvis vores nationale medier bliver så påvirkelige af den internationale kapital, jamen så er det de små danske produktioner, de ydmyge og de måske eksperimenterende og ikke mainstreamede udtryk, som får plads i langt højere grad. Og i forvejen har det danske ikke særlig meget plads. Altså, du kan sagtens på P3 høre en hel dag, uden du hører et eneste dansk ord sunget. Mm. Altså, jeg siger ikke, at jeg sagde før, at jeg har søgt inspiration både i fransk og kanadisk, engelsk, amerikansk musik for at blive den komponist, jeg er. Så det er ikke noget med at isolere mig tværtimod. Nå. Alle kunstnere har altid været nødt til at søge i hele den enorme, smukke, hvide verden for at finde forbilleder. Det er man nødt til. Man er ikke lukket, man har aldrig været lukket som kunstner. Man er nødt til at lede, og det har man gjort i århundreder, for at identificere sig med noget, som er større end en selv. Ikke? Så det er spørgsmål om at give plads til begge dele og lade de to ting befrugte hinanden, så de bliver, altså det der i gamle dage hed en dialektik, at ud af disse to opstår der noget helt tredje, som er unikt. Nu har vi snakket om kultur herhjemme og ude i verden, og nu må vi jo så forlade rummet her. Vi skal ikke med toget, men vi skal gå ud i den sommerdag, du sang så smukt om i starten, og vi går ud i en sommerdag i Danmark, men vi går vel egentlig også ud i en sommerdag i hele verden med den sang. Det er jo det. Altså, Danmark er jo heldigvis, hvad enten vi er medlem af det ene eller det andet, en del af verden. Danmark vil også være en del af Europa, ligegyldigt hvad man så ellers kalder det. Vi er en plet på jorden, og vi hører til her, og vi har vores opgave, vi har vores specielle udtryk, som er en del af helheden. Vi synger med i et kæmpe kor, som ikke kan undvære os eller nogen af de andre. Du skal have tak, fordi du kom.